Hej YouTube, velkommen til Tanky Online. Lad os så komme i gang. Nu er jeg inde på en bane, og som I kan se, så har jeg opgraderet flamme i image. Så vil jeg sætte to uploader, så kan vi køre i krig, så det bliver rigtig godt. Yeah. Ja, så jeg tror faktisk, jeg vil blive inde på den her bane i hele episoden. Der var hul, og ja. Altså, i slutningen af episoden, så kommer ligesom en alarm. Og episoden bliver nok 20 minutter. Så tror jeg klart. Den lille idiot. Det er kraftigt inde i krig. Jeg kører ikke særlig noget her. Men det går ikke. Perfekt tidspunkt. Perfekt tidspunkt. Perfekt. Ja, jeg vil sgu lige hvad jeg sige. Nå ja, næste gang jeg får en 10 boks med diamanter, så får jeg de 900, 7.901, tror jeg. Kommer an på, om jeg køber den med sådan set. Ja, og så på et eller andet tidspunkt, så må jeg godt give en like. Ja, undskyld, hvis I kan lide. Hvis I synes, den er røvkedelig, så er det bare værd. Men hvis I interesserer jer i Tanky Online, så må I virkelig godt give mig en like. Og jeg skal nok lave flere episoder.
En Barmin, ja. Det her det er nok den... Ja, det er den første video, jeg nogensinde lægger ud. Mig og min storebror, vi har også en fælles kanal. Jeg har en sagt. Jeg tror, jeg går altså lige ind på min yndlingsbane, hvis der overhovedet er en. Der. Yeah. Rimelig fed tanks, ikke? Sygevel. Ej, jeg glæder mig sådan til at komme i Levikasse. Shit. Han er rimelig syg. Vi ser min ven, han er online. Gå væk. Nej, ja. Nye friends! Allerede? Okay, undskyld, my friends, men jeg. Ikke my friends. Hvad er det en stærker? Lille myling. Du kommer på spansk, du gør det igen. Det ligner rigtig meget min ven. Han er bare en firkantet. Firkantet, som der også er nogen, der siger. Den lille myling, den tager min myling. Jeg er kommet over den her battle. Din myling. Jeg bare ønsker, at der kommer en guldboks på et eller andet tidspunkt. Så bare siger de skal være 5.000 her, så bliver jeg ikke så glad. Det er bare, der var noget, der blev 1 million boks. Men det er der ikke. Så jeg må leve med en 5.000. Jeg har prøvet på en 1.000. Der var en masse, der skal få dig. Hvad han snyder? Han hacker liv. Han ved ikke dræber. Bare lige for at gøre mig vildt glad, så må jeg godt gøre mig til en kendt YouTuber. Ligesom Gexpert Gaming. Så faktisk rigtig fint. Det der kan man få lidt at vide meget, hvis man ikke i forvejen ved det.
Nå, okay. Sæt lidt nok. Før at det sker. Ja, det gør det. Nej, dårligt. Jeg har lige sprunget løber. Og jeg hylder mig rigtig. Du skal ikke dræbe ham der. Det er mig, der har ret til at dræbe ham. Og jeg har ret til at dræbe alle. Selv ham der nye Temo, der lige er John. Jeg kan godt kalde ham for T-selskab. Nej, dårligt. Det er kun mobning. Og hvis I spørger, så er jeg 8 år. Eller hvis I vil spørge, eller et eller andet. Nej, hvis der er nogen, der skriver eller spørger, om ikke jeg vil opgradere Titan, så siger jeg nej. For det gider jeg ikke nu. Jeg synes, det er så dyrt. Det koster 6 millioner. 6.000 millioner. Du skal... Undskyld, lukken for fra. Så må lukkes den store bold der. Du skal ikke narre mig der. Du skal ikke brænde mig. For du ved, jeg bliver bare så super på det. Ej, det var da et godt sæt, var de gamle stadig. Det der, det er det bedste sæt, jeg kender. Eller også det er på lige nu. Det er det, jeg kender. Man kan også gøre sådan her på E. Og på Q. Nu skal vi se igen. Og ude, super til mig. Okay, vi har kontrol. Jeg vil efterligne. Ja. Manam.
Okay, der er et af mine, det sæt, det eneste sæt jeg ved om, det er nok Mammuten og Saft. Okay, det tror jeg lige, jeg tager på nu. Så kan jeg lige vise dig det. Eller ja. Ikke bare en. Og en ting, jeg godt lige vil sige til jer. Hvis der er noget, I går og spekulerer om, hvad man skal have inde på Tænke, så bare spørg. Her i kommentarer. Og jeg skynder mig op i bjerget. Det gør jeg så. Lidt om. Okay, jeg bliver derovre, hvor jeg sprunget. Derovre. Grab. Det er min hade, mand. Det. Hvor er han dum? Og dusk. Det er det dig, jeg taler til. Det er ikke lige det bedste at være her. Ja, det er lige det. Se nu der. En lille mine på spil. Ja, så så man lige det. Det bedste sted for mammut og saft. Rio. Og hvis I spekulerer om, hvor langt at Railgun kan skyde, så kan den skyde så langt som det. Det siger du bare. Godt sted. Headshot. Headshot. Det der havde jeg så ikke lige forventet. Har jeg ikke lige dræbt ham? Sjovt nok. Hvis han bare nærmer sig ham der. Ikke færdig nu. Min hademand.
Så. Jeg må lige trykke på F11. Hallo. Ja. Sådan, og hvad skal jeg? Og vi ses YouTube. Like. Kom nu.